Vi har opgave 4, som hedder, hvor mange børn er der i søskendeflokken? Vi spørger Geo. Jeg har 3 brødre, fortæller Geo og tilføjer smilende, og hver af mine brødre har 3 søstre. Så kan I vist godt regne svaret. Så det vil sige, at vi har 1 Geo. Og Geo, han har 3 brødre. Og siden at de også alle sammen har 3 søstre, så er det plus 3 søstre. Og det giver så det samme 7 mennesker, som er A. Ja, okay.